Tak skal I have, og værsgo at tage plads igen. Jeg har glædet mig utrolig meget til at være sammen med jer. Undskyld, hvis min stemme den er lidt rusten. Men det er jo bare godt, så lyder man mere sådan salvet, når der er lidt rust på stemmen. Fantastisk emne også, I har valgt for lejren her. Særligt de sidste år har det været mit yndlingsord, vækkelse. Og jeg har læst de sidste 3 år alt, hvad der overhovedet er omkring vækkelse. Hvis folk har fortalt mig om, der er vækkelse her, så har jeg fundet de bøger og de ting, som beskriver det. Og så har jeg læst det. Så det er favorite topic of all. Så vækkelse er jo noget, som vi har hørt om, og vi kommer ud af noget, der hedder pinsevækkelsen, som jo startede ud med at være en bevægelse også i kraft, og Gud han mødte op. Vækkelse, kan man måske starte ud med en definition af vækkelse, er, når Gud han ændrer atmosfæren i en kirke, i en by, i et land, at Gud han møder ligesom op og ændrer nogle ting. Altså Gud suverænt gør det. Du kan også kalde vækkelse en anden definition, kunne være at genfinde, at genoprette, at genopleve, at vække noget. Altså noget, som før var vågent, sover, og nu skal det vækkes igen. Og jeg tror, Gud han er i gang med, ikke kun i Danmark, men over hele verden, at vække sin kirke, at vække os. Og det oplevede jeg selv for 3 år siden, og det kommer jeg til at dele meget mere med jer om os i dag. Og min bøn er, at I mere end bare ord, der bliver formidlet i dag, at vi må opleve Guds kraft. At vi må opleve, at Gud han griber vores hjerte. Jeg ønsker mere end at kommunikere med ord og med tanke, at kommunikere det hjerte, som Gud også har givet mig, de ting, som jeg har oplevet. Så I går herfra ikke mere vidne omkring vækkelse med jeres forstand, men at der måske noget i jeres ånd og jeres hjerte, i jeres følelsesliv, at Gud han må gribe os alle sammen. For jeg tror, at vi i Danmark også står på kanten af noget, som Gud han ønsker at gøre. Men det kræver mennesker, som overgiver sig fuldt ud til ham. Mennesker, som giver alt, hvad de har til ham. Det er sjovt, at I samler ind til kirkebygningen, inden I har tegninger og et sted, og alle de her ting, så ligesom Nora er I gået i gang med at bygge, og det kan godt være, at nogen tænker, det er da lidt tosset. Men var det også fedt, at I allerede har samlet, hvad var det, 6 millioner? 4 millioner ind. 6 millioner profetisk efter den her weekend. Så er der 6 millioner. Allerede 4 millioner, inden at der overhovedet er en krusidulle, eller en grund, eller noget som helst. Det fortæller også om jeres generositet. Og en af de ting til T.B. Barrett, som var sådan den store vækkelsesspreder i Skandinavien, hvor han var nordmand og var på besøg i Azusa Street, hvor pinsevækkelsen startede og hele vækkelsen udbrød fra. Og han kom til Norge, og ud fra Norge så blev der skabt vækkelse i England og i Tyskland og i Danmark og i Sverige og i Norge. Og T.B. Barrett, han var i København i Otfellow-palæet, og der så han sådan, at der stod på alle panderne i salen, overgivet til Herren, overgivet til Herren, overgivet til Herren, overgivet til Herren. Og så pludselig så forsvandt den der tekst, som man så på panderne af danskerne, og han tænkte, Gud, hvad handler det her om? Og det var først, da han tælte kollekten op for aftenens møde, at han vidste, hvad det hele det handlede om. Og han sagde, danskerne er ikke overgivet til Gud, når det kommer til deres økonomi, og så længe de ikke er det, så stopper vækkelsen i Danmark. Og både Levi Petrus, nu namedropper jeg bare helt vildt, Levi Petrus, han var vækkelses starteren i Sverige, og var ligesom leder af pinsevækkelsen der, havde en kæmpe kirke i Stockholm. Så både Levi Petrus og T.B. Barrett, som de her 2 pionerer, de troede begge to, at vækkelsen i Danmark ville blive meget større, meget stærkere, fordi i Danmark så man masser af kendte skuespillere og sanger og alle mulige kendte tage imod Jesus. Så de troede begge to, at vækkelsen i Danmark blev større. Desværre, det er jo desværre for os, det er jo godt for Norge og Sverige, vækkelsen var meget stærkere i Sverige og i Norge. Og T.B. Barrett han sagde,
at så længe danskerne ikke er overgivet til Gud i deres økonomi, så stopper vækkelsen, så bryder vækkelsen ikke igennem. Så var det fantastisk at høre historien også herfra, hvordan I har givet generøst, og I har offret os til den her drøm, den her vision. Og det fortæller meget om jer som kirkefællesskab og som menighed. Og jeg tror, Gud han har store ting. Jeg ved, Gud han har store ting for jer i fremtiden. Når det kommer til vækkelse, så er der jo sket en masse ting igennem historien, hvor Gud han har mødt op, og Gud han har gjort nogle spændende ting. En af mine yndlingshistorier er vækkelsen i Wales. Jeg ved ikke, om I har hørt om vækkelsen i Wales, men i Wales, der i 1909, der mødte Gud op på en helt særlig måde. Og i 5 måneder, der var der over 100.000 mennesker, som gav deres liv til Jesus. Og det betød, at bare i byerne, de måtte lukke ned. Det betød, at nogle af fængslerne var helt tomme, så de havde ikke noget at lave. Det betød, at Scotland Yard, de åbnede butikken efter vækkelsesmøderne, fordi der vidste de, at folk kom direkte fra mødet, hvor de havde lagt på deres knæ og givet deres liv til Jesus. Så gik de direkte over på politistationen og fortalte det der indbrud i sidste uge, som stadigvæk ikke er... Det var mig, der gjorde det. Så i Scotland Yards, skrifter, der er der faktisk omkring den her opklaring af kriminalitet i Wales i de 5 måneder, hvor vækkelsen bragede løs der, som var højere end noget andet sted, fordi alle de simpelthen kom og sagde, det var mig, der gjorde det der, og simpelthen omvendte sig og bad om noget. Udover det, så havde de miner i Wales, hvor de arbejdede, og de havde ikke maskiner dengang, så de havde æsler, som trak de forskellige ting. Og produktionen gik også lidt i stå, ikke fordi Gud havde mødt op, og menneskerne de ligesom havde et møde med ham, de arbejdede stadigvæk lige så hårdt. Problemet var, at æslerne, jeg synes den runger lidt den her, skal jeg gå lidt længere tilbage? Det var måske bedre, ikke? Æslerne kunne simpelthen ikke forstå, hvad de her arbejdere sagde, fordi de plejede at bande og svogle med hver eneste kommando og eneste ordre. Den fik lige en masse ting knyttet på efterfølgende. Så æslerne kunne simpelthen ikke forstå, hvad arbejderne de sagde. Så arbejdet gik i stå, fordi at de her arbejdere havde taget mod Jesus og stoppet med at bande og svogle. Så hele produktionen gik langsommere, fordi æslerne ikke forstod kommandoerne. Rimelig morsomt. Så har, det synes jeg i hvert fald. Så har du William Seymour og Azusa Street-vækkelsen, som vi, som pinsevækkelse i Danmark, nu hedder det Mosaik, kommer ud af. Den startede Azusa Street, og fyren der startede William Seymour, han var afroamerikaner, og han havde hørt omkring Gud, han gjorde nogle ting omkring åndsdåb, og han havde hørt en masse spændende ting. Så han søgte ind på en bibelskole og fik at vide, det kan du ikke, fordi du er sort. Men du kan få lov til at sidde med døren på klem i rummet ved siden af. Så William Seymour, han sad i den her bibelskole, ikke i lokalet med de andre elever, men i lokalet ved siden af med døren på klem, og kunne så høre omkring åndsdåb og høre undervisning omkring det. Der var ikke nogen af dem, der havde oplevet det endnu, men de havde læst det i skriften, og de underviste i skriften omkring alle de her ting. Og selvom William Seymour han ikke havde oplevet åndsdåben endnu, så begyndte han selv at undervise om det. Den kirke, som kaldte ham ud i Los Angeles, der kom han, og han prædikede åndsdåb hver eneste gudstjeneste. Han havde ikke selv oplevet det endnu, men det gjorde til sidst, så fyrede ældsterådet ham og sagde, ved du hvad, dig kan vi ikke bruge til noget. Så lige pludselig stod han uden kirke, og hvad gør man så? Jamen, der var en familie, der inviterede ham indenfor. De boede i et hus på Azusa Street. I kan godt høre, hvor historien går hen af dem, der kender historien. Og her, der mødte Gud op. Og her, der døbte Gud William Seymour og de andre, der var til stede med Helligånden, og de begyndte at tale i nye tunger og oplevede den kraft, som Gud han havde tilgængelig for alle kristne. Så det er den vækkelseshistorie, som vi kommer ud af. Det er det der, vi har vores rødder. Og alle de her mennesker, du kan måske sige, jamen, hvis vækkelse er, at Gud han møder op, og så ændrer han atmosfæren, og så gør han nogle ting, jamen det er jo fantastisk, og det ønsker vi alle sammen, ikke? Men der er altid nogen, som betaler en pris. Der er altid nogen, som, hvor det har kostet dem noget at se det. Der er altid nogen, hvor det ikke er nogen overraskelse, at Gud han møder op. De har jo ligesom bedt om det i årvis og i årvis og i årvis. Der var 2 gamle søstre på hybriderne,
ikke hermoriderne, men hebriderne, en øgruppe nord for Skotland. Og de her to gamle søstre på 84 og 82 år, de bad hver eneste tirsdag aften fra klokken 10 om aftenen og til klokken 4 om morgenen. Gud, de bad ud fra det her skriftet i, hvor var det henne? Esajas, jeg vil udgyde strømme af vand over den tørste jord. Det havde de læst, og de sagde, Gud, udgyde den strømme af vand over den tørste jord her. Og pludselig en aften, efter de havde bedt i lang tid, så lige pludselig så var der et eller andet, der tiltrak mennesker hen i forsamlingshuset, og der var en bus, der kørte med unge mennesker derhen, og der alle gik ligesom ud af huset og gik hen til den her bygning, og bare tiltrukket hen til den her bygning, og Gud han mødte op og skabte en vækkelse der, men det var jo ikke nogen overraskelse for de her to søstre, fordi det var jo det, de havde bedt om i lang tid. Så Gud han har altså de her bønnekæmper, som har bedt i årevis. Jeg er med hver eneste onsdag, selvom jeg havde fri den her uge, så sagde jeg til Christina, at vi har bønnemøde inde i kirken nu, her onsdag formiddag med vores, jeg var ved at sige gamle, men det må man ikke sige, det grå guld, aktive seniorer, tror jeg, de kalder sig. Så jeg skal ind til bøn nu, for jeg ved, de her bønnekæmper, de har bedt Gud om strøm af vand over den tørre jord. Så det gør noget ved mig at være sammen med dem hver eneste uge, og så fortæller jeg dem omkring, hvad Gud han har gjort. For i uge, der sendte jeg en mail til dem, og sagde, det styrt regner i Tanzania, og kampagnen den starter i morgen, og vi kan ikke holde kampagne, hvis det regner, som det gør. Og så bad de onsdag morgen, Gud stop regnen, og vi havde ikke én dråbe vand hele ugen. Så da jeg kom hjem ugen efter, så fortalte jeg dem, det her det er, hvad der skete i sidste uge, og tak fordi I bad for regn, og vi havde ikke en dråbe, og så blev de begejstrede. Så blev de glade. Fordi Gud han svarer på bøn, og Gud han lader ikke nogen tilbage i forhold til, når de har en længsel efter de her ting, så er det jo fordi Gud han lægger den længsel i mennesker efter at se noget, efter at se gennembrud. Vækkelse har sådan en cyklus, som vi går fra vækkelse, folk er tændte, folk er begejstrede, folk møder op til tiden og elsker at komme i kirke, og tingene kører derudad, så går det fra vækkelse til apati, fra apati til kompromis, og fra kompromis til synd, fra synd til vi sidder fast i slaveri, fordi vi er slaver af synden, så går det til bøn og desperation efter Gud, hjælp mig, Gud gør noget nyt, Gud mød op i vores menighed igen. Så den cyklus har vækkelse altid, og derfor så ser vi vækkelser, de starter ud, og så dør de ud stille og roligt, og lige pludselig så har man ikke hørt mere om det kring det. Jeg tror, Gud han vil sende vækkelse, som ikke bare er noget, der lige kommer for en kort periode, men jeg tror, at Gud han ønsker at sende noget, som bliver vedvarende, fordi der står i Apostlenes Gerninger kapitel 2, at i de sidste tider vil jeg udgyde min ånd. Gud han vil faktisk af grundordet, han vil udtømme sin ånd over jorden. Og jeg tror, at hvis vi levede i de sidste tider tilbage dengang, så tror jeg, vi gør det endnu mere nu. Og jeg tror, at Gud han ønsker at gøre nogle helt fantastiske ting i vores verden i dag, i Danmark. Når jeg kommer her i dag, så som Dan han sagde, så var det Tanzania sidste uge, hvor 1875 mennesker gav deres liv til Jesus, og jeg var sammen med Egon, og vi så masser af mennesker blive helbredt, og ligesom opleve Gud, han mødte ind i deres hverdag. Så var jeg i Brasilien, som har været en vedvarende vækkelse i 20 år, hvor de planter en ny kirke hver time. Det var den sekulære avis, der skrev det. Og da jeg gav alterkaldet og sagde, hvis du er her i dag, du ikke kender Jesus, så løb der hundredvis af mennesker frem for at sige ja til Jesus. Så jeg ved, det her det finder sted andre steder i verden. Og jeg ved også, at Gud han er den samme her i Danmark, som han er alle de her steder. Men når du har den her vækkelsescyklus, som går fra, at tingene kører godt til apati og til synd osv., så har vi en krise, som opstår i vores liv, hvor vi har brug for, at Gud han møder op. Du læser måske skriften, og så ser du alle de tegn og under mirakler, som finder sted i skriften, og så siger du, Gud, hvorfor sker det ikke i min verden i dag? Og så begynder du at blive sulten og desperat efter at se det her finde sted. Der er altså en kløft imellem den realitet, som vi ser i skriften, den realitet, som vi ser, når vi hører de her vækkelseshistorier, når vi hører beretninger om, hvad Gud han har gjort tidligere, så er der en kløft imellem det, vi hører, det, vi læser,
og så det vi oplever i vores verden, det vi har tilgængeligt i vores hverdag. Men jeg tror Gud, han i den her tid, i den her sæson, der ønsker han at dække den kløft ud, så der ikke længere er en kløft imellem skriftmæssig realitet og så vores virkelighed i dag. Nu er det jo 500 år siden reformationen, og der var der jo også en kløft, hvor Calvin og Luther, jamen de så den her synlige realitet med afladshandling, for eksempel, når mønten i kisten klinger, sjælen ud af skærsilden springer, og de hørte alle de her vanvittige ting, som kirken fandt på for at få flere penge i kassen, og de sagde, men det er jo ikke den skriftmæssige realitet, som vi ser. Så der var en kløft imellem det, som de oplevede i deres verden, og så det, som de så i skriften. Og derfor så begyndte de at læse og studere Romerbrevet, og det begyndte ligesom at være en desperation. Gud, der må være mere. Gud, der må jo der må ske en ændring i vores samfund. Og at noget af i frelst ved tro blev ligesom et råb til forandring, og den her kløft, den blev dækket for 500 år siden, og pludselig så mødte Gud op og gjorde noget fantastisk i den her periode og skabte en reformation af kirken. Det er 500 år siden. Det er 100 år siden pinsevækkelsen startede. Og nu har jeg siddet og kigget på nogle af de her vækkelser. Faktisk så den sidste sådan rigtige vækkelse, jeg har set, det er mere end 20 år siden, at den fandt sted. Og jeg tror, at vi står på kanten af, at Gud han vil møde op og gøre noget igen. Hvordan ser det ud, Thomas? Tak fordi du spørger. Rigtig godt spørgsmål. Og det er det ser ud på den måde, at Gud han møder op, og så kommer han til at gøre en hel masse fantastiske ting. Lige hvad han gør, det ved jeg ikke. Det er helt op til ham, fordi det er ham, der helt suverænt kommer til at gøre nogle ting. Jeg har en idé om det, jeg har set nogle ting, jeg kommer til at dele nogle historier, noget vidnesbyrd. Vi kommer til at se en video lige om et øjeblik, hvor vi kommer til at se, hvad Gud han gør i dag. Så, Bibelen den siger, i Lukas kapitel 6 og vers 21. Velsignet er I, som nu er sultne, for I skal få jeres sult stillet. Jeg ved ikke med dig, men jeg har været så sulten. Jeg er stadigvæk sulten. Jo mere han mætter mig, jo mere sulten bliver jeg. Det er egentlig lidt interessant. Men for 3 år siden, der stod jeg sammen med Randy Clark. Vi har den her kampagne, der hedder Awake i København. Og vi stod og bad for en pige. Hun var 18 år gammel. Blond og lysthår, køn pige, som stod der, og hun sagde, jeg er 18 år, jeg har fået en dødsdom af lægerne, de siger, jeg overlever ikke, til jeg er 30. Og da jeg stod foran hende, der skabte Gud en sult og en tørst i mit hjerte, og sagde, men Gud, hvis ikke du møder op med din kraft, hvis ikke du møder op og helbreder, hvis ikke du er til stede og forandrer den her pigesituation, så er det jo game over for hende. Jamen, så stopper det her. Og vi kan have nok så god musik, vi kan have nok så dejligt fællesskab, vi kan have nok så fantastisk alle mulige ting i vores kirkefællesskab. Hvis ikke Guds kraft er til stede til at hjælpe, til at helbrede, til at sætte fri, til at forandre den nuværende realitet, til at dække kløften imellem det, som vi læser i skriften, og det, som vi oplever vores hverdag. Hvis ikke Guds kraft er til stede, hvad har vi så? Og jeg blev sulten efter at se Guds kraft virksom i mit liv. Og særligt de sidste år har det taget til med tegn under mirakler. Jeg har set 11 blinde mennesker forsynet igen. Jeg kommer til at fortælle nogle af historierne. Vi kommer til at se en film lige om et øjeblik fra sidste fredag. Gud han har mættet min sult. Nu er jeg så bare mere sulten. Jeg ønsker at se endnu mere gennembrud i tegn under og mirakler. Men det her, det er ikke tilgængeligt kun for mig, kun for Hans Berntsen, for Jørgen, for andre tjenere, som virker med det her. Det er tilgængeligt for alle kristne. Jeg vil stadigvæk ikke sige, at jeg er helbredelsesevangelist eller helbredelsestaler eller sådan noget. Nej, jeg følger bare efter Jesus. Og Jesus, han siger, disse tegn skal følge dem, som tror. De skal lægge hænder på de syge, så skal de blive helbredt. Så når du følger Jesus, så behøver du ikke at følge efter tegnene, men tegnene vil følge efter dig. Og den her video med pigen her, som var blind, det var fredag,
Og faktisk stod min chauffør allerede og hev i mig og sagde, Thomas, vi skal køre nu. Vi har 6 timer til lufthavnen, og du kommer til at miste dit fly. Jeg bad for den her pige, og Gud, som I kommer til at se, rørte ved hende. Og så bar de hende om bagved, fordi hun væltede. Og alle, der får hedeslag eller falder under Guds kraft eller dæmonbesat eller whatever, de bliver båret om bagved. Så jeg gik om bagved for at finde hende for at se, jamen, er hun blevet helbredt? Nu har jeg bedt for hende, og hun væltede. Hvad skete der? Jeg kunne mærke, at Gud rørte ved hende. Og så kunne jeg ikke finde hende, så jeg spørger en af medarbejderne. Jeg bad for en pige i blå bluse. Kan du ikke finde hende til mig? Så kom vedkommende med 10 blinde. Kan du ikke lige bede for dem her? Er det en af dem her? Det var. Og min chauffør står, du misser dit fly. Så bad jeg for dem, og så fandt jeg hende ikke. Og så spørger jeg en af Egon Falks medarbejdere. En pige, blå bluse. Jeg bad for hende. Find ud af, hvad der skete. Kan du ikke finde den? Og så kørte jeg afsted 6 timer til lufthavnen med 2 betjente med skudsikre vest og AK-47 på bagsædet. Det var sådan lidt, hvad sker der lige her? Er det så farligt? Men så flyver jeg til Istanbul, mellemlander. Mens jeg sidder i loungen, så har Benjamin sendt et klip, den video, som I kommer til at se nu, hvor den her pige var, og hun har fået synet igen. Og jeg sprang op midt i loungen og sagde bare, yes! Og kiggede rundt, alle vendte sig rundt og kiggede på mig, så jeg bare satte jeg mig pænt ned igen. Fordi jeg havde filmet den her pige, inden hun blev helbredt. Og det kommer jeg til at se, hendes øjne er ligesom, marmorkugler. Og hvis du ser pigen, der står ved siden af, så har hun brune øjne, så der kan du se, hvordan hendes øjne skal se ud, og hvordan hendes øjne ser ud. Så kan vi se den her video med den blinde pige i Afrika. Jesus, vi beder dig tak for at vi helbreder dig i Jesu navn, far. I Jesu navn, vi tager dig autoritet, her. Vi takker dig for fuldstændig lægdom, i Jesu navn. Tak, far, du åbner de her øjne, som du gjorde med kvinden. I Basutu, far, i Jesu navn, far. Vi takker dig for det, Jesus. Jesus, vi tager autoritet over. Det her hvide lager befaler, at vi fuldstændig helbred. Fuldstændig helbred i Jesu navn. Fuldstændig her, tak for at du er så helst, Jesus. Den nævre og ender det hele må blive helbredt nu i Jesu navn. I Jesu navn, tak for at du fuldstændig helbredt. Fuldstændig helbredt med Guds kraft over hans helbredt. Guds kraft over hans helbredt. Jesus. Una nævne vivi. Miko wapi. Jeg ser hendes øjne er brune. Uniguse. Una øjne er pua yangu. Guse pua yangu. Guse. Det var sådan, de så ud. Er det ikke fantastisk? Og det her, det er tilgængeligt for os alle. Det er noget, Gud han ønsker at gøre igennem dig. Det er noget, Gud han ønsker at gøre enhver, som stiller sig til rådighed for ham. Gud han ønsker at spørge os i dag, at ønsker du, at jeg skal være dit bilrat eller dit reservedæk? Ønsker du, at jeg skal styre dit liv? Eller ønsker du bare, at jeg skal være der, hvis noget går galt? Og lige dækket det springer, så har vi reservedækket i bagagerummet. Gud han ønsker at være dit ret. Han ønsker at styre dit liv. Han ønsker, at du skal blive brugt af ham i din hverdag. Og ikke kun, hvis tingene går galt, og så kan du lige hive reservedækket frem. Det ønsker Gud at gøre for dig og for mig. Han ønsker at invitere os med på en fantastisk rejse. Jeg ved godt, når du begynder at snakke omkring det her tegn under mirakler, at der er så mange dårlige historier derude også, om misbrug, om karismani eller karismagi, alle mulige mærkelige ting, som finder sted. Og det fik jeg faktisk også mig i lang tid til at holde mig fra det, fordi jeg tænkte, Gud, hvis det putter mig i samme båd som alle de mærkelige der, alle dem, som virkelig bare er way out there, så ønsker jeg ikke at ligesom gå den vej. Men bare fordi noget bliver misbrugt og bliver brugt til noget skidt, jamen så skal vi selvfølgelig ikke holde os fra det. Det er stadigvæk skriftsmæssigt, det er stadigvæk i Bibelen, at vi skal vandre i de her ting. Så jeg tog en beslutning og sagde, Gud, jeg ønsker at følge dig der, hvor du leder mig hen. Og det har ført mig på en fantastisk rejse. Og jeg ved, at Gud han vil tage flere af jer, gribe jeres hjerte
at I vil komme til at blive så sultne. Jeg har bedt om, at Gud han bare må hælde salt ned i jeres mund og jeres det hele der, så I bare bliver så tørstige og sultne efter ham, så I kommer ikke til at kunne sove de næste mange dage, før I bare oplever Guds kraft virke i jeres liv. Så det er der flere af jer, mange af jer, forhåbentlig alle af jer, der kommer til at opleve, at der sker et skifte fra før lejren til efter lejren. At Gud kommer til at gribe jeres hjerte og kommer til at tage jer med på en fantastisk rejse. I 1. Korintherbrev kapitel 12 og vers 7, der står der, det som ånden åbenbarer, får hver enkelt til fælles gavn. Jeg tror, når vi er blevet skræmte over det karismatiske, når vi er blevet skræmte over Helligåndens udgydelse, når vi er blevet skræmte over mirakler, tegner under alle de her ting, så er det fordi, at folk har brugt det også til egen vinding. Folk har ligesom taget et hvidt jakkesæt på, og så har det været, da, her kommer jeg, se hvad jeg kan. Og det har ført den her lidt, jeg tror særligt også i Nordjylland, at man får bare sådan lidt grim smag i munden og tænker, ah, hold nu lidt igen, sink lige i ploven. Altså, slap lige lidt af, ikke også? Men bare fordi der er nogen, der misbruger det, så skal vi selvfølgelig ikke stoppe med at bruge det. Fordi alt det, som ånden giver, det er til fælles gavn. Så det er ikke til min personlige gavn alene. Selvfølgelig, når jeg taler i tunger, kommer vi til at snakke meget mere i aften. I aften bliver fuldstændig fedt. Men der kommer vi til at snakke mere omkring tungetal også. Men når jeg taler i tunger, opbygger jeg mig selv. Men også når jeg bruger åndens gaver, profeti og kundskabsord osv., så er det til fælles gavn. Det er for, at menigheden skal bygges op. Har du nogensinde mødt nogen? Jeg mødte en på strøget, som begyndte at evangelisere for mig. Han snakkede i et væk. Jeg havde ikke engang mulighed for at sige til ham, kære ven, jeg er præst. Jeg elsker Jesus. Jeg har givet mit liv til ham for mange år siden, følger ham. Jeg fik ikke en mulighed, fordi han havde bare set, nu er der et offer. Og jeg skal have et hak i mit evangelistiske bælte. Nu har jeg vidne for en mere. Halleluja, amen, priset være Herren. Mange gange oplever vi det og tænker bare, så holder vi os lidt væk fra det. Men det er givet for, at menigheden skal opbygges. Levi Petrus, som var den store svenske vækkelseshelt, hvis man kan kalde det, han sagde, det er bedre, at gryden den koger over, end den slet ikke koger. Så jeg vil sige, selvfølgelig kan vi ikke undgå, at der sker ting, som går over stregen. Men hvor er det dog kedeligt at være til møder, hvor der ingenting sker. Hvor Gud han ikke møder op. Hvor vi ikke har det her, hvor vi går derfra og tænker, Gud, tak at du talte til mig i dag. Gud, tak at du var til stede i dag. Gud, tak at mennesker gav deres liv til dig i dag. Gud, tak at du mødte op og helbredte den. Du gjorde det for den og den. Jeg er træt af møder, hvor Gud han ikke gør noget. Og heldigvis så er Gud også træt af det. Og Gud han venter bare på, at vi vender vores hjerter mod ham, og vi siger, Gud, tak at du er tilgængelig, og du er til stede også den her dag. Og så vil Gud møde op, og han vil gøre helt fantastiske ting. Gud han inviterer os, han kalder os til at komme med på den her vandring, hvor vi oplever ham. Hvor vores ånd bliver vagt, hvor vi bliver forandret i vores indre, og hvor vi kommer til at opleve fantastiske og vilde ting. Den invitation går ud til hver eneste af jer i dag. Fordi vi har noget helt særligt. Vi har fået en særlig invitation fra Gud. I Gamle Testamente, der så vi, at Helligånden kom over folk. Vi ser i for eksempel i Gideon, i Dommerbogen kapitel 6, der står der, at Herrens ånd kommer over Gideon, og han blæste i vædderhornet, og så besejrede den her hær på 300 mennesker, den besejrede en kæmpe hær. Herrens ånd kommer over David, Herrens ånd kommer over Samson, og han rev den her løves kæbe over med de bare næver. Prøv lige at forestille dig det, at bruge Helligånden til den slags, det er da ret fedt. Men i Gamle Testamente, der har du 25 gange, hvor Helligånden kommer over mennesker, og så får de kraft og styrke til at gøre noget særligt. Næste slide, der står der omkring Samson, og så står der omkring Jesus, at da han står, så siger han, Herrens ånd er over mig, fordi han har udvalgt mig. Han har sendt mig for at bringe godt nyt til de afmægtige og genoprette dem, hvis hjertet er knust, for at forkynde frihed for fanger og løse de bundnes bånd. Jeg har gode nyheder til jer den her dag. At selvom Guds ånd kunne gøre fantastiske ting i Gamle Testamente, de 25 gange, han kom over folk, så har vi noget, der er endnu bedre.
nu vi har noget som er så meget federe, fordi Guds ånd kommer ikke bare over mennesker i dag. Guds ånd kommer ind i os. Når vi inviterer ham indenfor, så kommer det til at forandre os indenfra og ud. Og Paulus han siger i 1. Korinther 3:16, nu hvor du altid kunne huske det her, Johannes 3:16, for således elsker Gud verden at gav sin enbårne søn, for det er, som tror på ham, ikke skal fortælle, som har evigt liv. Det kender vi alle sammen, ikke? Johannes 3:16. Nu kan du altid huske det her, 1. Korinther 3:16. Paulus han siger, ved I ikke, at du er Guds hus, at Guds ånd bor i dig. Guds ånd er ikke bare over dig, men Guds ånd ønsker at bo i dig. Og det, som er så trist at se, det er, at mange kristne, de afskærer den flod, som vi får givet, når vi tager imod Jesus. Der står der, at der vil fra jeres indre strømme floder af levende vand. At når du ikke aktiverer Helligånden, når du ikke vandrer i hans kraft, så skærer du faktisk den flod af. Fordi det kun, fordi det ikke flyder ud til andre mennesker omkring dig. At du ikke går ud og snakker med andre mennesker omkring Jesus. Det gør, at den her flod, den bliver kottet af. Men Gud, han ønsker ikke, at floden skal være kort af. Han ønsker, at den skal flyde til dig selv og til mennesker omkring dig. Så der er en invitation i dag til at invitere Guds ånd, ikke bare over dig, men ind i dig. Og Jesus, han inviterer. Han har en invitation til os fra himlen. Og Jesus, han sagde, det siger jeg jer. De, der tror på mig, skal gøre samme under, som jeg har gjort. Ja, de skal gøre endnu mere, for jeg er på vej til faderen. Når Jesus han siger det her, mener han det så? Et spørgsmål, det er ikke retorisk. Mener han det, når han siger det? Hvor mange her tror på mirakler? Okay. Altså nu snakker jeg ikke om, jeg havde hovedpine, og nu har jeg ikke hovedpine mere. Altså snakker om mirakler, et øje, Egon. Jeg oplevede ikke det her, Kent Jacobsen var der, så han så det. Men der var en dreng, hvis højre øje var sådan skrumpet helt ind. Der er sådan før- og efterbillede på Egons hjemmeside, hvor øjet det voksede ud, og du kan se, begge øjne fungerer. Jeg snakker om mirakler, altså hvor en hånd vokser ud. Eller hvor mange tror på mirakler? Og lidt færre. Hvor mange har oplevet mirakler? Ja, fedt. Det var faktisk en god respons. Sidst jeg spurgte om det her, der var der tre hænder i en forsamling af samme størrelse et andet sted i Danmark. Men vi tror på det, og det er muligt at se. Og når Jesus han siger, I skal gøre samme under, I skal endda gøre større under, end jeg har gjort, så mente han det. Så er det en invitation til at vandre i det her liv. Og Johannes Døberen, han blev lidt desperat hen imod slutningen af sit liv. Han vidste, nu mister jeg mit hoved, og hvad sker der så? Så han sendte sin disciple hen og sagde, hey, spørg lige Jesus, var det virkelig dig, vi ventede på? Eller var det en anden en? Og Jesus, han siger til disciple, gå tilbage og fortæl Johannes. Og fortæl ham, hvad I har set og hørt. Blinde for deres syn. Lamme går omkring. Spedalske bliver helbredt. Døve for hørelsen, døde bliver levende, og der bliver forkyndt godt nyt for dem, der kender deres behov for hjælp. Det var det, Jesus han sagde, hey, det er det, der kendetegner mig. Fortæl det her til Johannes, det I har set og hørt. Det er det, som skulle kendetegne kirken også. Det er det, som skulle kendetegne mit liv. Og Jesus han sagde til disciplene, med udgangspunkt i Jerusalem skal I fortælle om alt det, I har set, eller hørt og set og oplevet. Jeg vil sende Helligånden til jer, sådan som min far har lovet, men I skal forholde jer i ro her i byen, indtil I er blevet udrustet med kraften fra Gud. Du kan ikke helbrede nogen i din kraft. Du kan ikke skabe mirakler ved at danse rundt, eller blive fuldstændig, hvad ved jeg, et eller andet. Det er Gud, som gør det. Og hele tiden så må vi gå i partnerskab med ham og sige, okay Gud, ønsker du at helbrede de blinde i dag? Ja, okay. Jamen, så beder vi for de blinde. Vi er i partnerskab med ham. Det er ham, som gør miraklerne. Men han ønsker at bruge mennesker som dig og mig. Han ønsker, at vi skal stille os til rådighed med den kraft, som han ønsker at give os. Den kraft, han ønsker at forløse i vores liv. Og på pinsedag for 2000 år siden, der fik disciplene det, som Gud havde lovet dem. Inden de fik det her, så gik Peter tilbage og fiskede. Peter, han gik ud og lavede det, han havde gjort før. Men efter de oplevede det her,
så blev deres liv aldrig det samme igen. Og den her lille skare på 120 mennesker, vi er flere her i rummet i dag, de forandrede hele den daværende verden. De havde ikke Snapchat eller Instagram eller Facebook eller TV eller noget som helst andet. Bare ved at gå og fortælle mennesker om det, som de har set og hørt og oplevet. Hvad har vi set? Hvad har vi hørt? Hvad har vi oplevet i vores hverdag med Gud? Det er det, som tiltrækker mennesker til ham. Det er det, som gør, at mennesker de siger, hov, det der, som du har, det vil jeg have. Det er det, som gør, når en blind får synet igen, så må de ligesom tage stilling til, at Gud han er til. At Gud han er virkelig. Det er det, som de oplevede i den første kirke. Og faktisk så sagde Paulus også det her. Han siger, jeg kom til jer i afmægtighed, og med mig en ængstelse og bæven, og min forkyndelse var ikke baseret på kloge ord og god overtalelsesevne. Nej, den var baseret på en demonstration af Helligåndens kraft. Så jeres tro ikke skulle bygge på menneskelig visdom, men på Guds kraft. Det var det, Paulus, den store retoriker, som har skrevet halvdelen af det nye testamente, han sagde, at jeres tro skulle være afhængig af Guds kraft. Og faktisk læste jeg lige det her i morges fra Korinterbrevet kapitel 4, vers 19, hvor han så strammer lidt op på den her udtalelse. Han siger, men jeg kommer snart, om Herren vil, og så vil jeg gerne kunne se Guds kraft i funktion hos jer, frem for de mange store ord. Guds rige består jo ikke i ord, men i kraft. Hvad vil I helst? Skal jeg svinge pisken, eller komme med den blide kærlighed? Det var Paulus til menigheden Korinth. Hey, jeg har hørt, I snakker en hel masse, men hvor er Guds kraft henne? Hvor er miraklerne? Hvor er tegnene? Hvor er underne? Hvor er det Gud, han møder op i jeres hverdag? Jeg ønsker at se det hos jer. Ikke bare I snakker, men at I gør det. Gaverne er der nogen, der siger, ophørt efter den første kirke. Så stoppede Gud ligesom med at virke. Jeg ved ikke, om du sidder her i dag og ikke tror på det her, jeg snakker om, men faktisk ser vi hele vejen igennem kirkehistorien, at Gud han virker. Hans Peter Petersen, tidligere kollega til Dan og min gamle bibelskole, forstander, han har skrevet en bog, 2000 år med Helligånden, som ligesom kortlægger, hvad Helligånden gjorde igennem de sidste 2000 år. Men flere af de her kirkefædre oplevede Gud han virker. Hvis vi tager næste slide, der siger ham fyren her, at de profetiske forgaver forbliver hos os selv på nuværende tidspunkt. Det er 150 år efter Jesus. Og hvis vi tager næste slide, så siger han her, at de profetiske gaver er også hos os. Og det her, det, han levede 200 år efter Jesus. Og sidste slide, også 220 år efter. Alle disse tegn og åndelige gaver flyder fra mit liv uden besvær. Det her, det er altså noget, og vi kunne finde citat på citat igennem hele kirkehistorien. Mange gange slog man dem ihjel og brændte dem som kætter. Det er så en helt anden historie. Men Gud, han har været virksom igennem de sidste 2000 år. Og når der i dag er flere kristne på jorden, end der har været samlet på noget andet tidspunkt, så er det faktisk de langt fleste kristne af kristne, som tror på Guds kraft, som tror på tegn, under og mirakler. Og Gud, han ønsker også, at vores liv skal være kendetegnet på det. Jeg kan fortælle dig, at mit liv var ikke kendetegnet på et liv i kraft, et liv med tegn, under og mirakler. For 3 år siden begyndte jeg at blive sulten efter at se Gud bryde mere igennem i mit liv. Så jeg ved, det er muligt for dem, som tørster, for dem, som sulter, efter at se Gud virke i din hverdag. Jeg snakker ikke om, at du skal rejse til Afrika eller til Brasilien eller andre steder. Du kan gøre det her i din hverdag. Lige når du kommer ud af Netto, jeg mødte en gammel mand, som humpede, og det er jo en indlysende mulighed for at bede om helbredelse. Så han, og han spurgte mig endda, vil du hjælpe mig? Jeg tænker, det kan du tro. Så jeg gik over bare hans poser, og så spørger jeg, hvad har du lavet? Så siger han, jeg faldt ned fra taget. Så siger jeg så, undskyld, hvor gammel er du? Så siger jeg, 84. Så siger jeg, hvad laver du op på taget? Og siger han, ja, jeg ved godt, du er dum, men jeg faldt ned og slog benet, og det gør så ondt, jeg har været ved lægen, og det gør simpelthen så ondt. Siger så, må jeg bede for dig? Så siger han så, ja, det må du. Og så gik han, humpede han videre. Så altså, jeg mener ikke i aften, når jeg kommer hjem og ligger på knæ ved siden af min seng, jeg mener lige nu her på gågaden i Helsingør, må jeg bede for dig? Så han, okay. Så bad jeg for hans ben, og så helbredte Gud ham, og han stod, hvad sker der? Og så gik vi hen mod bilen, og
Han kunne så ikke lige finde sin bil, fordi han havde parkeret på den anden parkeringsplads. Han gav mig sine nøgler og sagde, jeg kører ind på Peugeot. Det var en Citroën. Jeg kender ikke nogen mand, der ikke ved, hvilken bil han kører i. Men er jeg derude? Men Gud kom virkelig over den her fyr, så han blev helt rundtosset. Så sætter vi os ind i min bil, for den holder der, og så tænker jeg, nu kører vi lige om til den anden bil. Så mens vi sidder i bilen, så siger jeg så til ham, hvad tænker du om Gud, og har du taget stilling til ham? Så siger jeg, mine forældre kom i indre mission, og da jeg var barn, har jeg vendt mig fra det, og det ønsker jeg ikke have noget med at gøre. Så sagde jeg, Gud, han har jo tydeligvis ikke vendt ryggen mod dig, han har lige helbredt dig. Har du tænkt på, hvad der sker, når du skal herfra? Jeg mener, du er tættere på i dag, end du har været nogensinde før, hvilket er sandt for os alle sammen, uanset hvor gamle vi er. Men jeg fik lov til at bede med den her mand. Jeg fik lov til at fortælle ham, der er en Gud i himlen, som elsker dig. Bare en helt almindelig dag gående ud af Netto. Og Gud, han ønsker at bruge hver eneste person, der vil stille sig til rådighed for ham, til at leve et liv i hans kraft. Paulus, han beder sådan her, sidste slide. Jeg beder om, at I virkelig må kunne forstå Kristi kærlighed, der overgår menneskelig fatteevne. Så I fuldt ud kan opleve alt det, Gud har til jer. Gud virker igennem os med sin kraft og kan gøre meget mere, end vi beder om eller forstår. Hvad beder du om? Hvis vi tager alt det, du beder om og lægger i en bunke her. Stor bunke. Hvis vi tager alt det, vi forstår, måske er det lidt større. Nu er jeg i Nordjylland. Den er så i København, vil den være hernede. Nu er den heroppe. En kæmpe bunke. Det er Paulus, han siger, at Gud formår med sin kraft at gøre langt ud over, hvad vi beder om. Og forstår. Det er det Gud liv, som Gud han kalder dig og mig til. Et liv, hvor vi ikke altid helt forstår, hey, hvad skete der lige her? Men hvor er det fantastisk, hvor er det sjovt. Og Gud, han har en spændende rejse for jer også som kirke, hvor han ønsker at gøre fantastiske ting, hvor han ønsker at virke med sin kraft igennem hver eneste af jer. Når Helligånden kommer over, så er det ikke bare det at kunne tale i tunger, som finder sted. Det er en fantastisk sidegevinst, men den primære gevinst, det er kraft til mirakler, tegn og under. Det er det, han ønsker, det liv, han kalder os til, hvor vi aldrig mere bliver den samme igen, men vi for altid vil være forandret til at leve et liv i hans mirakuløse kraft. Amen. Kan vi ikke rejse os sammen?